Velkommen til TVM. Det her det er Lolland Falsters lokal TV, og det her det er vores anden udsendelse. Og vi skal i dag lægge ud med at vise flere klip fra Maribo Domkirke, da den nye biskop Marianne Gaarden blev indsat som biskop i søndags. Vi er med hele vejen, lige fra da dronning Margrethe ankommer, til vi skal høre den nye biskop Marianne Gaardens prædiken. Og derefter skal vi se klip fra Lykke og Fremgang 2015. Det var jo den første forestilling, Lolland Falster-krønike, som den også blev kaldt. Årsagen til, at vi viser klip fra den første forestilling nu, er, at anden del af Lykke og Fremgang har premiere på Saxkøbing Sukkerfabrik fredag i denne uge kl. 20. Rigtig god fornøjelse med TVM. Man venter og venter, og så går det meget stærkt, når først hovedpersonen kommer. Men vi er i hvert fald med på en kigger. Thank you.
Du som ved din Helligånd oplyser de troendes hjerter, giv os, at vi af samme ånd må vejledes til hele sandheden, så at vi altid kan glædes i hans hellige trøst ved din søn Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligåndens enhed. En sand Gud fra evighed og til det ord, som jeg i særdeleshed vil lægge dig på sinde på den indvielsesdag, så skrevet i Kolossenserbrevet kapitel 3, vers 12-15. I fører jer da som Guds udvalgte hellige og elskede, inderlig barmhjertighed, godhed, ydmyghed, mildhed, tålmodighed. Bær over med hinanden og tilgiv hinanden, hvis den ene har noget at bedrægte den anden. Som Herren tilgav jer, skal I også gøre. Men over alt dette skal I iføre jer kærligheden, som er fuldkommenhedens bånd. Kristi fred skal råde i jeres hjerte, til den bliver I jo kaldet, som glemmer på et læge. Og vær taknemmelig. Gå du hen og gør det så. Amen.
Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Amen. Gå du hen og gør lige så, sagde Jesus. Et regnbundt landskab susede forbi vinduerne, og dråberne blev trukket sådan lange striber hen over rummet. Og jeg sad indenfor i en tætpakket kupé på Sjælland på vej hjem, træt efter en lang dag. Om morgenen var jeg blevet ringet op af politiet. En parkeringsvagt havde på parkeringspladsen ved togstationen set, at der holdt en bil, der havde været indbrudt i. Og politiet kontaktede ejeren af bilen, og ejeren af bilen, det var mig. Men jeg kunne ikke rigtig gøre noget, for jeg befandt mig i den anden ende af landet, så jeg måtte vente, til jeg her mange timer senere ville være retur med toget. Så jeg lukkede øjnene og gjorde som de fleste andre i kupéen. Jeg satte høretelefoner på og lyttede til musik. Det skaber en komfortzone, hvor man kan falde ind i sin egen verden og lukke verden ud. Så behøver man ikke at forholde sig til folks private telefonsamtaler eller forholde sig til sine medmennesker. Og sådan sad jeg indfældet i min egen verden, da jeg blev forstyrret af et meget bestandt. Må jeg se kort på billet? Og overfor mig, der stod der en DSB-dame, kontrollør, og ved siden af mig sad der en sortbrød fyr i et par slidte kummerbukser. Han stak hånden i baglommen og fandt en krøllet billet. Og overfor mig sad der en ung pige og bragte et klippekort frem. Men kontrolleren rystede på hovedet og sagde, det duer ikke her. Jamen jeg har klippet, sagde pigen. Ja, men det gælder kun i hovedstadsområdet. Så er denne udsendelse slut. Husk, at du altid kan efterfølgende se vores udsendelser på YouTube, og du kan finde linket via vores hjemmeside tv-m.dk. Vi er tilbage igen i næste uge, mandag kl. 22 og onsdag kl. 22. Og der bringer vi blandt andet nyt fra Sydhavsøernes Frugtfestival i Saxkøbing, ligesom vi er med til premieren på Lykke og Fremgang. Tak for i dag og på gensyn.